Jeg vil gerne starte med at vise dig noget. Hvad tænker du, når du ser det her? Ja, gode minder, virkelig gode minder. Det var en god sæson. Det var klasse. Gode holdkammerater, venner, hele staben og bare klasse. Træneren også okay. Men nej, altså spørg i side, det var virkelig fedt. Gode minder derfra, helt sikkert. Der er ansigter, jeg kender, som jeg har kendt i lang tid, og selvfølgelig også stadig i kontakt med, så det, altså, det er jo bare ligesom at være hjemme igen. Inden for de normale rammer, man nu var med, da jeg spillede i Nordsjælland, så det er virkelig fedt at være igen. Jeg kender Johannes fra da jeg spillede her før, og jeg er pisse fed træner. Og så spillerne, jeg er sikker på, at de vil hjælpe mig, hvis der er lige lidt til at starte med. Men så som sagt, jeg spiller i lang tid, så jeg kender systemerne, jeg kender dagligdagen, hvordan den er her. Og hvis der så selvfølgelig lige er lidt, der er nok til at starte med, så catcher jeg hurtigt op på det, og kommer ind i en normal rytme og en normal hverdag her. Det trygge rammer, det ting, jeg kender. Det er en hverdag, jeg hurtigt kan komme ind i igen. Det er ikke noget nyt, det er ikke noget nyt sprog, jeg skal lære, eller noget andet. Og så selvfølgelig, så det Nordsjælland er i gang med nu, det er pisse fedt. Den sæson, de havde sidste sæson, det var virkelig klasse. Og så det med også, de spiller i Europa nu, det er selvfølgelig bare et plus. Og det er der noget, vi klart skal komme langt i. Jeg kan lave en station, det kan spille den op på mig, jeg kan være stærk. Hvis det nu ikke lige er Markus, den bliver spillet op på, for eksempel hvis det er ham, der spiller, så kan det være mig. Og så selvfølgelig bare noget kreativt. Hvis jeg spiller højre kan jeg komme ind i banen og få vendt og drejet og sat mine holdkammerater i gode positioner og gode situationer. Og så selvfølgelig så kan jeg selv afslutte. Det er et hold, og hvad kan man sige, en træner og en stab, der tror på mig, det ved jeg. Nu har jeg snakket med Johannes og Jan, så ja, det er virkelig nogen, der tror på mig. Og kun ved mig det bedste, og jeg ved kun dem det bedste, så for mig var det også lidt en no-brainer, at det gik begge to op, at de skulle have en god spiller, og jeg skulle ligesom have et sted, hvor jeg kunne føle mig komfortabel og gøre det godt.